Jeg vil gerne vise dig, hvordan du binder Trinity-knuden, som er en rigtig flot knude, og et rigtig godt alternativ til en almindelig knude, hvis det er, du bruger slips til nytårsaften, eller hvis du skal i byen, eller til fest, eller noget andet. Jeg træder til dig på lige om et øjeblik, så du kan se, hvad der rent faktisk foregår, men først så starter jeg lige med at vise, hvordan det er, jeg tager slipset på. Jeg tager det ganske almindeligt på, og det specielle ved Trinity-knuden er, at den bliver bundet med den smalle ende, og derfor skal den smalle ende være længst. Og alt efter hvor man gerne vil have slipset til at ende, jeg kan godt lide, at det bredeste af slipset lige flugter med min skjortekant her, så skal det forholdsvis langt op. Sådan der starter jeg. Og det allerførste jeg gør, det er, at jeg tager den modsatte hånd, lige sætter pegefingeren her lidt over brystet, og så klemmer jeg med tommelfinger og langemand, så jeg får en fold her. Sådan der. Så trækker jeg den lige herind midt for. Så tager jeg den frie hånd og tager fat i den smalle lange ende og trækker over. Sådan der. Så går jeg op i det hul, der er skabt her. Sådan. Og så går jeg ud til samme side. Så går jeg bagom. Og husk lige på, at for at holde styr på knuden, så er det vigtigt, at den del, du ikke er i gang med at binde med, og i det her tilfælde er det jo den brede, at den holder du lige stramt, sådan så du holder slipset tæt mod nakken. Så går jeg op i hullet her, sådan der, og strammer til. Og det her skal være forholdsvis stramt. Du skal ikke voldstramme det, men det skal være fast, for det her det er basen for knuden. Nu går vi så ud samme side, og så går vi foran. Nu kan du se, sådan der. Det ligner næsten en almindelig slipseknude. Vi har nu skabt bundstykket til den her Trinity-knude. Bundstykket, det lyder næsten som et våben, men det er det ikke. Så går vi op her i hullet bagfra, sådan der. Nu presser jeg så lige slipset ind til brystet for lige at holde styr, og jeg holder lige under knuden. Nu har jeg styr på slipset, for nu skal jeg åbne det her bundstykke, og så skal jeg have den lange smalle ende her ned i det hul. Og vær opmærksom på, at når du har fået det igennem, så skal du godt nok, det skal lige stramme lidt til, men du skal ikke stramme helt til, fordi vi skal bruge den her åbning lidt senere. Og når man lige strammer her på bagsiden, så kan du se, så bliver bundstykket lidt strammere. Sådan der. Så trækker jeg lige, mens jeg stadig holder det godt til stramt til nakken her, trækker lige lidt ud, fordi nu skal jeg bagom her. Sådan. Og så er det, jeg skal op og ind i det her topstykke. Nu lyder det så til gengæld som om det er en bil, men det er det jo så heller ikke. Sådan der. Det er måske en knude for mekanikere. Sådan. Og så strammer jeg lige så forsigtigt til, og du må ikke stramme for hårdt til, fordi så kommer knuden til at ride sig, og det ser forfærdeligt ud, og det er noget bøvl, så kan du få lov til at starte forfra. Sådan der. Og nu kommer finjusteringen så. Holder stadig godt ved hernede. Og siden det er bundet af den samme snip, så strammes de alle sammen hver for sig. Sådan der. Så tager jeg lige sidestykket her, så strammer jeg. Nu kan du se, topstykket heroppe, det begynder at arbejde sig nedad. Sådan. Ja, og ikke for meget, fordi man får nogle folder her, der så bliver sværere at rette ud igen. Så tager jeg lige den her, sådan, lige så stille og roligt. Der var vi. Så kan du se, det her, det er sådan set Trinity-knuden. Sådan. Retter jeg lige til i bunden her. Ja, sådan der. Og så lige så forsigtigt, så lægger jeg den lige op på plads, der vil jeg gerne have den. Sådan der. Gør den pæn, så. Sådan der. Og den her del, den kan man med fordel lige skubbe herind under. Sådan der. Sådan. Ja. Og op der. Sådan, så har vi bundet Trinity-knuden. Vi er klar til at tage afsted. Held og lykke med det.